Som fond har vi jo en unik mulighed for at skabe et samarbejdsrum, hvor vi alle sammen kan mødes, og vi i fællesskab kan udvikle nytænkende idéer. Og det gør vi med åbne øjne, velvidende, at vi ved at gøre det, jamen så løber vi nogle risici, og vi skaber nogle situationer, hvor vi ikke får et afkast lige med det samme. Men vi tror, det er nødvendigt, at vi skaber det frirum til at nyskabe det samfund, vi er i. Det er jo skønt, at vi her i Danmark lever i et fantastisk samfund, der er i evig fremgang. Desværre må vi bare sige, at den fremgang er ikke alle, der får del af. Og i særdeleshed kan vi se, at udsatte unge, de lever faktisk i lige så stor udsathed, som de har gjort altid. Derfor bliver vi nødt til at gøre noget. Men man kan også sige, at hvis vi gør det, vi altid har gjort, så får vi det, vi altid har fået. Og det er lige præcis det, vi ikke vil have. Og derfor bliver vi nødt til at nyskabe. Vi prøver at gå sammen med feltet af aktører på området, men også ved at inddrage nye vinkler. Det har vi blandt andet gjort ved at fokusere på livsmestringsdelen. Jeg tror, vi alle sammen godt ved, at der kommer nogle knæk på forskellige tidspunkter i livet. Og hvis man ikke har styrken eller modstandskraften til at komme igennem de der knæk, så falder man af på det tidspunkt. Og i særdeleshed kan vi se, at udsatte unge har det problem. Og derfor tror vi, at det er helt, helt afgørende, at vi arbejder med at gøre dem bedre i stand til at mestre deres eget liv. I Bihumfonden der arbejder vi på kunstområdet inden for to områder. Vi arbejder med scenekunst, og vi arbejder med billedkunst. Det samfund, vi lever i dag, det bygger i virkeligheden på nogle værdier skabt over lang tid. Og hvis vi ser de værdier, så er de mange gange skabt ud af en kulturel udvikling. Og det, der skaber en kulturel udvikling, ja, det er innovationen. Og vi plejer at sige, at kunsten er kulturens innovationsrum. Og for at få de her langvarige samfundsmæssige udviklinger, jamen så skal der være noget kunst, der udfordrer det bestående og prøver på at sætte nye tendenser og nye veje for, hvordan vi skal udvikle vores samfund. Der ser vi det som vores rolle at gå ind og være med til at nyskabe. Der skal være flere, der interesserer sig for kunsten. Kunsten skal spille en rolle i den offentlige debat. I 2019 der kommer vi til at se ArtHop kommer til virkelig at etablere sig, og det begynder at have sine første aktiviteter. Vi kommer også til at se, at ansøgningsrunden, som vi startede på livsmestringsområdet, den finder sine endelige modtagere, og der starter vi så tre koncepter op, som vi glæder os rigtig meget til at følge.